baggrund for at undervise på eventkoordinatoruddannelsen, den er egentlig den er meget bred. Selv har jeg en masse erhvervserfaring. Jeg kommer egentlig fra detail, så har jeg jeg er dekoratør, så er jeg marketingsuddannet, og så har jeg egentlig også haft min egen forretning. Så derudover så har jeg haft rigtig mange andre ting, jeg har arbejdet med, men som sådan lidt godt kan kobles ind over event, men sådan en konkret eventbaggrund har jeg faktisk ikke. Og så læste jeg til lærer, og så landede jeg faktisk her, hvor jeg er blandt en masse unge mennesker, som jo så er i lærer, jeg så skal putte teori på. Ja. De mennesker, som søger ind på eventkoordinatoruddannelsen eller assistentuddannelsen, det er typisk meget kreative mennesker. Men vi kan også have meget administrative mennesker. Det kommer lidt an på, hvad for en gren de kommer i lære. Så mange gange så søger man jo mod en kommune, hvis det er, at man ligesom er meget administrativ. Men der kan være spillesteder, der kan være diskoteker, der kan være store sportsklubber, store virksomheder. Vi har en PT, som sidder for Dong Energy. Det er ikke nemt at få en eventkoordinator-elevplads eller assistentplads, men vi laver et enormt stort benarbejde her på skolen, og vores samarbejdspartner op på IUC Nord i Frederikshavn. Og det gør vi vi laver meget netværksmøder, vi kommer ud, vores jobkonsulenter tager ud og får lukket nogle aftaler. Det er så ikke altid, når vi får lukket en aftale, at det så lige følger en elevplads med samtidig i kølvandet. Men vi begynder at få så meget hype på det nu, og de kan begynde at se anvendelse for det, både at de har en elev, men også så sandelig, når de er færdige. Fordi når de er færdige som eventkoordinator og er færdige, så kommer de faktisk også ud og får pladser. Der er også nogen, der vælger at læse videre, hvilket helt klart også kan anbefales at få en diplom på. Men dem, jeg gjorde færdige i sommer, og nu ved jeg godt, det lyder voldsomt, hele klassen, alle, de fik en fast stilling. Det var 7, men de kom alle sammen ud, og 2 af dem endda i lederstillinger, som så har genereret nye elevpladser. Så jeg vil egentlig sige, at fremtiden den er lys. Vi tror på den her uddannelse. Vi tror, det bliver den næste store uddannelse. Jeg har valgt eventkoordinatoruddannelsen på grund af, at jeg har spillet musik i rigtig, rigtig lang tid. Og har altid haft stor glæde af at gå bag ved scenerne og følge med i, hvordan det hele ligesom er bygget op rent teknisk. Og begynde lige så stille at få en smag for alt det der planlægningsmæssige, der er med at booke et band og booke mit eget band, da jeg selv spillede i bands. Så lige så stille og roligt blev det naturligt at ligesom komme ind i det der miljø. Og lige pludselig fik jeg at vide, at der er faktisk en uddannelse for det. Skal du ikke lige tage den? Og så går man rundt der, og man er ikke lige helt blevet færdig med sin ungdomsuddannelse. Så det er det, vi gør, og det var sgu egentlig ret spændende. Jeg er på huset i Hasrigsgade oppe i Aalborg, som er et kulturhus, hvor vi både præsenterer forskellige niche-genrer, som for eksempel moderne jazz, impro-jazz, små eksperimenterende genrer. Det kan være lige fra mongolsk strobehovedsang til italiensk country, syre-rock. Mange forskellige ting, præsenterer forskellige workshops. Men jeg brænder for det der med at kunne give folk en oplevelse. Det er også, når jeg skriver musik. Det er det der med at give folk en oplevelse. Lade dem få nogle indtryk, de ikke vil kunne få andre steder. Det er sådan min helt store passion. Første skole, så ja, I skal hjem og skrive en A4-side om jeres virksomhed, hvis den nu var gået død. Okay, og dag 2 hjem og skrive en markedsføringscase, så lige pludselig så var der ikke særlig meget ferie i det mere. Det var mange timer på skolehjem eller på skolen, hvor man lige pludselig skulle lave noget. Så der har ikke været så meget ferie og tid til at se Kolding, men det virker som en rigtig dejlig by. Vi får en elevløn, som er helt okay. Jeg mener, det er lige omkring 1200, eller nej, jeg slår 12.000 før skat eller sådan et eller andet. Det er helt okay. Jeg prøver lige nu på at lade være med at tænke for meget fremad. Det er meget vigtigt for mig lige nu at kunne hvile i det, hvor jeg er, og virkelig kunne fokusere min energi på, nu er jeg i skole, nu er vi snart færdige med det. Nu skal jeg have nogle ting med videre over på min arbejdsplads, hvor jeg er nu, og kunne omsætte det til noget. Måske kunne jeg godt tænke mig at blive, måske kunne jeg godt tænke mig at komme ud og prøve kræfter med noget som ikke er så kulturelt orienteret, hvor det måske handler om noget intern virksomhedskoordinering. Det kan også være, at man får et godt tilbud et andet sted. Nu må vi jo se, hvor det hele bringer os hen. Vi er nu her taget til Aalborg for at interviewe Frederik fra huset herinde bag ved mig, og se, hvad han egentlig går og laver, sådan, når han er ude på hans praktiksted.
Sig hej til Esben. Hej Esben, vi kommer lige om lidt. Ja, de kommer lige om lidt. Jeg arbejder på Bar Smil i Viborg, en cocktailbar, hvor vi også spiller livemusik hver eneste fredag. Så har jeg stillingen daglig leder derop, hvor jeg har med personalehåndtering at gøre. Jeg har varebestillinger og selvfølgelig vedligeholdelse af vores bygning og ja, diverse markedsføring. Det er fordi, jeg synes, det passer lige til mig. Frem for eksempel, nu har jeg selv taget en HG, så har jeg mange muligheder. Jeg troede egentlig, jeg skulle være tøjmand til at starte med. Men events, det er lidt med mig. Jeg har også været i restaurationsbranchen i rigtig mange år. Så det var det, der passer bedst med mig. Jeg brænder for at komme ind, jeg vil gerne ind i store virksomheder. Det kan være, at jeg kommer med til at lancere koncerter, som for eksempel Coldplay over i Parken. Jeg vil rigtig gerne over at arbejde for Parken, eller i Boksen i Herning, eller sådan noget. Det er i hvert fald sådan, det, jeg har som mål. Og selvfølgelig videreuddanne mig til master. Ja, det er super spændende. Vi har nogle rigtig inspirerende lærere, og de medstuderende, det er også nogle, der engagerer sig i deres arbejdspladser og deres arbejde. Så det kan man rigtig godt mærke, og det giver en helt vildt god kemi og en masse lærerigt. Jamen, Kolding, det er en speciel by, synes jeg. Der er ikke, jeg har ikke været ude at se så meget af den, men det jeg har set, det er folk, de er flinke, og der er ikke så meget, som jeg synes, jeg har oplevet meget i bylivet og sådan i natlivet, at den der holdning med, at man er snobbet, og folk simpelthen vil slås, men de vil rigtig gerne snakke og have det hyggeligt. Det synes jeg, det er super fedt. Min hverdag, den starter lidt forskelligt. Jeg bestemmer egentlig selv, hvornår jeg møder ind. Hvor jeg derefter har nogle faste dage, onsdag eller markedsføring, så går jeg ud og laver personlig markedsføring. Kommer ud på skolerne og butikkerne med drinksbilletter og fortæller om de forskellige events, som vi nu har op til weekenden. Så er der selvfølgelig også noget personalehåndtering, hvor vi prøver at planlægge ture til vores personale, og vi har møder med ejeren, og hvad skal vi gøre nu, og hvad skal vi gøre for sådan at være frembrusende i nattelivet. Som eventkoordinator, det er jo ikke bare kun at lave events, der ligger også en rigtig meget bagved det, som man ikke rigtig ser ud til, som gæsterne ikke ser, for eksempel. De tænker bare, det er en fed koncert, og det er en god fest, eller sådan noget. Men al planlægningen, og du skal have så mange bold til sådan at gå i gå op i en højere enhed, det er noget, som man skal være opmærksom på, når man også er eventkoordinator. Vi er på Bar Smil i Viborg. Det er en cocktailbodega, som vi laver nogle brændende gode cocktails, og så har vi live musik hver fredag. Live musik med nogen, der hedder Mok, Morten og Kenneth. De kommer og spiller lidt godt dansk musik og lidt engelsk klassik, og ja, spreder en hyggelig stemning. Træner også lidt mere ud over bare at stå i baren på konkurrenceplan og sådan noget. Så det er fint. Og det er så Jana Terp fra TV Kolding her midt i Viborg på Bar Smil.